Der kom sådan en kæmpe splash-lyd. Da jeg var 20 år gammel, der arbejdede jeg på plejehjem. Og jeg skulle være på arbejde juleaften sammen med en kollega. Vi sad sammen, det var på en afdeling for demente, vi sad sammen ved et bord. Jeg tror, jeg har været 9 eller 10 år, og vi pakkede julegaver ud. Og der var altid, man spottede altid lige under juletræet, hvad ligger der? Er de små? Er de store? Er de bløde? Er de hårde? Jeg havde godt spottet, der var en stor æske. Så skulle jeg jo bære andesovsen over på bordet, og det var ikke bare sådan en lille skål. Det var en hel balje. Det var til mig, og jeg husker, jeg fik den op. Det var sådan kæmpe kasser, jeg kan huske, at jeg pakkede ned. Og det lykkedes mig selvfølgelig at tabe hele baljen ud på gulvet, ud over mig selv. Og så var det en Phantom Stealth Jæger, G.I. Joe Action Force. Der kom sådan en kæmpe splash-lyd, og jeg tænkte, åh nej. Det er sådan nogle små dukker her, som har alle mulige våben, og det handler om krig og ballade og sådan noget. Jeg var vildt med dem. Der var også nogle pårørende, som spiste med til middagen, og de sad sådan lidt i chok. Kæmpe store flyvemaskiner, stealth, hvor man kunne folde de stealth-vinger ud, og der var missiler i, og hjul, der kunne klappes ned, der kunne sidde to figurer. Og jeg skøjtede rundt, fordi det der andesovs var jo så fedt. Så det var som en skøjtebane, så jeg endte med at gå med bare tær. Jeg kan bare huske, at jeg sagde, det er løgn. Og det var virkelig svært at tørre det der andesovs op. Og selvom jeg vaskede gulvene mange gange, så var det fedtet flere dage efter. Og jeg var fuldstændig hyldet ud af den. Og det sker altså ikke så tit, når man er knægt til juleaften, synes jeg. Man er mere sådan, gaver. Det, der var sjovt for alle, tror jeg nok, det var dengang, at vores meget livlige handkat på en eller anden måde troede den, måske ligesom i tegnefilm, at der var et æren eller en mus inde i vores juletræ. Jeg var helt blæst bagover. Det var bare toppen af poppen. Så juletræet, der er pyntet, og der står heldigvis ikke med tændte lys, det bliver angrebet. På det vildeste af den her kat. Det uden sammenligning værste julemand, jeg havde, det var sidste år, fordi hele julen simpelthen bare blev aflyst. Han har været killing stadigvæk, så han har jo bare været kået og synes, at det her var da skide sjovt, ikke? Jeg blev ringet op af mit gamle arbejde og fik at vide, at der havde været tilfælde af corona. Så den kaster sig ind i træet? Lige der blev jeg testet positiv, og det vil sige, at hele julen lukkede ned sådan på et splitsekund. Og så kravler den sådan op af stammen, så den kommer op, hvor det bliver tyndt, og selvfølgelig så vælter hele gøjmåret. Så hele julen blev bare afmonteret om, vi skulle have været nede hos børnenes farmor og farfar. Det måtte vi ringe og sige nej til. Og min far kommer ej løbende ude fra sin kalkun og får reddet det her juletræ. Og så skulle vi lige pludselig finde ud af, okay, hvordan får vi julemad? Vi må ikke gå udenfor. Vi skal have julemad, vi skal have juletræ, vi skal have alle de der ting, som man normalt har i juleaften, skulle vi bare tage fat i. Det var lidt tegneserieagtigt. Det der splitsekund, hvor hele julen bare siger, så er det bare forsvundet, og så brænder den bare sammen. Det var det står meget tydeligt for mig. Men det skal lige siges, at der var sovs, fordi der var en tilsvarende stor flæskestegssovs, som jeg ikke tabte på gulvet.